Bosch Powertube batteri. De her batterier her, de passer til mange forskellige elcykler. Det her, det er en Kalkoff. De passer også til Scott, eller til Cube, eller til Sparta. Powertube, det er, at når du tager dem ned i det, vi kalder skrårøret, så skal du være opmærksom på, at de findes i forskellige størrelser. Som regel står det på batteriet, hvor mange watt-timer der er. Det her, det er et 400. Du kan også få det i 500. Så er det slidt væk, det her, fordi batteriet er ved at være gammel, så kan jeg fortælle dig, at længden på den her, det er sådan cirka 35 cm. Du kan også få den store i 625 watt-timer. Og der måler det her lige 42 cm. Nogen, de har sådan en skin på her, at man kan af- og påmontere. Der er også nogen, der gør det at sige, at vi har ikke brug for et 625 watt-timer. Vi vil gerne have et mindre. Så kan man godt bruge det ved at tage sådan en adapter med her, så skal I bare lige kontakte os. Eller hvis I skulle være i tvivl om noget, så tag et billede og send til os, eller ring til os. Vi er her for at hjælpe dig. Det vil vi gerne være populært for. Vi har jo en butik, der ligger i Rødekro, der hedder Dannebikes. Hvis du ikke er i tvivl om noget, så bare læg det batteri i kurven, du har købt, så skal vi nok få det sendt til dig.